Agnes skulle døbes, fordi at det er noget, vi har en tradition i familien om. Og det var en ting, der betød rigtig meget for os. Den kjole, som Agnes havde på til dåben, har været min oldemors bryllupskjole. Så blev den efterfølgende lavet om til en dåbskjole, som min mormor og hendes søstre blev døbt i. Og nu er Agnes blevet døbt i den. Og det er ret sejt, for den er 100 år. Faktisk 101 år nu. Når man er gravid, er man bange for alt. Og man er bange for, at ting går galt, og når kommer man til det, man gerne vil. Og så det der med, at man lige pludselig sidder, og man har fået et barn, man elsker utrolig højt. Og det der med at se så mange af ens allerkæreste være der for en, det var enormt smukt og magisk på samme tid. Jeg er blevet konfirmeret. Og jeg har valgt, at mit barn skal døbes. Jeg har valgt, at jeg gerne vil giftes i en kirke. Men for mig er det nok mere traditionerne, der er bundet ved det. Så skal jeg have unge sinde og døbe for mig. Det blev sådan meget magisk på en eller anden måde, hvor at vi havde det enormt smukke kirkerum, som man ikke ville kunne få, hvis vi havde for eksempel valgt at navngive hende. Og at der var enormt meget kærlighed omkring Agnes, hvilket var enormt rørende. Alle de her var mødt op for at give os en god dag og Agnes en god dag. Jeg døber dig i faderens, søndens og helligåndens navn. Jeg tror ikke helt, jeg kan vælge et minde, for der var så mange fine ting til selve dåben, som jeg ikke ville have været foruden, og jeg ikke kommer til at glemme. Vi synger salme 448, de sidste tre vers, og for dem, der har lyst, er I velkommen til at tænde et lys. Jeg tror aldrig, vi kommer til at glemme den her dag overhovedet. At alle de mennesker, der var der, ønskede vores datter så meget lykke i livet og kærlighed. Det var sådan, det er sådan nogle minder, jeg tror aldrig helt kommer til at glemme. Og da vi så skulle tænde de der lys, så stak det helt af. Så blev jeg bare enormt rørt.